bekymret om andre videoer. Okay, vi har sat til det efter. Ej, kæft, hvor er det sjovt! Vi burde gøre noget. Vi burde synge reggae. Vi burde være jyske. Vi burde synge sammen ud. Vi burde være fighter-typer. Fighter-typer. Feminister on the rock. Feminister on the rock. Ronja, jeg er ked af at sige det, men det hjælper ligesom ikke noget, når jeg sidder her og filmer. Det er mig, der er med de tunge drenge. Kone er med, du siger nej. Jeg er nej. Det er mig, der ruller med de tunge drenge. Okay, det er ikke så jeg ruller med de tunge drenge. Og min kone er det. Hallo, det er det, jeg er ikke så suk. Ej, kæft, hvor er det sjovt. Nej, jeg laver det. Det er nye. Man kan godt sige dig. Jeg er ked af at sige det, men den røde trøje afslører dig. Ronja! Hvad har du at sige til et forsvar? Ja, det kan jeg fandme godt forstå. Det er en rigtig fighter-type. Det er en spændende. En reggae-type.